Pæne pranks. I dag skal vi så spise en hel jækkeborg. Og vi har Mikkel med i dag, som han følte lige for at spise en jækkeborg. Vi spurgte op i Brosen, hvor mange der havde shout-out til Spørgen Bros. Vi spurgte, hvor mange de har set købe en jækkeborg, og der var ingen, der har set. Han har skrevet en historie i Brosen. Jeg lægger ikke ud. Det gør jeg virkelig Kan du ikke. ikke åbne det? Det lugter lidt af... Det lugter sgu da skinke. Det lugter lidt af hundemad, hvis vi spiser. Nej. Det Det gør du ikke. Hold fast. Jeg skal ikke lægge på sigtet. Klar. Det er ulækkert. Var det det der sky, der var inklusiv? Ja. Satan. Hvem ligger ud? Der er Mathias. Okay. Første gang. Vent lige, Mathias. Ej, Gert. Jeg viser lige, hvordan det her ser ud. Okay, Mathias har nu taget first bite af det. Det minder mig om sådan noget hundemad. Der var en dag, hvor jeg Chris her. Det var fandme hurtigt. Der smager af fucking hundemad. Har jeg allerede givet op? Er det kun dig og mig, Mathias? Wow. Det var fandme hurtigt. Fuck, det er klart. Er du med? Mikkel han gør det mig. Mikkel og mig, vi finder så. Chris og Mathias ude. Vi laver sådan en gunlet på Pæne Pranks, hvor vi prøver alt det, vi har prøvet igen. Og så den sidste, der er tilbage, så vi kan se, hvor de muligheder vinder. Skal vi gøre det? Ja. Det gør vi til den næste episode. Vi finder alt Pæne Pranks gamle materialer, og så laver vi det for at kaste mod det. Fuck, det smager klamt, det her. Fuck, det er ulækkert. Er der nogen af jer, der det er også bare... Jeg kan ikke finde ud af, at jeg kan lide smagen eller ej. Det er bare mere konsistensen for den ene mund. Det er bare sådan... Jeg kan godt lide smagen. Nej, for det er en fucking ulækker ting, den her. Men den klumper ud over det hele. Så har vi en sæk herinde. Ja, cheers. Ej, bare bræk dig på kamera. Ja, bræk dig på kamera. Fik man i halsen. Au! Nej, det er sådan på hovedet. Nu er jeg glad for, at jeg tog saftevand med. Jeg kan ikke lige udrydde det der skyld, det skal jeg fandme ikke have. Det er jo det bedste. Den der klam. Hey, flyt den for mig. Kom til Chris. Nu har jeg smidt op, måske. Okay. Ej, jeg skal sgu da. Ej, det er ulækkert. Pæne Pranks. Okay, Mikkel, you wanna keep going? Ja. Sæt dig ned, Mikkel. Vi ser på dig, der ikke er hvor. Bare gør det, Mikkel. Hele klumpen på en gang. Skal jeg lave flyvemaskinen? Bare tage den der kæmpe Mathias startede med. Ja. Nej, det er væk. Det er sådan en pæn gusten, det der. Pæne Pranks. Vi er ude af rummet. Vi ses YouTube. Husk at subscribe og like videoen.